Geht's um den Kanal? Was geht dran? Manche sind auch kopiert an den Jahren. Så kan man komme ud her, der er et hul i vejen, når man kommer ud. Ja, det er der, ja. Uden gang, det her, okay? Ja, så det kan man også godt række. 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 Ja, så det kan man også godt række.